Du har fået en del spilletid på det sidste, både pokalturnering, men også mod AaB i sidste runde. Hvad betyder det for dig at få den spilletid? Jamen, det betyder meget at komme ind omkring hold igen og få nogle minutter i benene. Det er vigtigt efter en lidt længere skadespause. Hvad er det, der har gjort, at du er i betragtning omkring mere spilletid nu, som du selv ser? Jeg kan jo deltage 100% i træninger nu. Før der var der lidt en gang imellem på 100% og nogle gange på 80%, så det var ikke optimalt at rende rundt med en skade. Jeg har fået den ro, jeg skulle have, og så er det blevet bedre. Og jeg knokler på til træning hver eneste dag for at gøre mit til, at træneren skal tage mig med i betragtning. Hvad er det, du føler, du kan bringe, når du får lov at spille? Jeg synes, jeg er meget rolig med bolden. Jeg vil gerne spille bolden fremad. Ja, selvfølgelig defensivt, der har jeg min styrke. Jeg er god defensivt. Men ja, de andre tre, der har, de bidrager med meget af det samme, kan man sige. De vil gerne have spillende forsvar, så ja, der er meget kamp om pladserne. I er netop fire sådan etablerede midterforsvar, kan man sige, som alle sammen, uanset hvor I næsten spillede hen i Danmark, vil være fast. Men hvordan er den der konkurrence? Jeg tror, det er vigtigt i en stor klub som FC København, at der er konkurrence om pladserne. At være fire nede bag i det gør konkurrencen endnu skarpere til træning, og alle de skal være på hele tiden. Så det er vigtigt i en stor klub, vil jeg sige. Mindre klubber, der kan man godt have to, ja, tre. Og det er fint, men herinde, hvis der kommer nogen skader, så skal der være nogen uden for kvalitetsspillere, der kan gå ind og gøre det mindst lige så godt. Og det har I? Det synes jeg.